igen. Ej, det er da utroligt, man ikke kan mødes i tiden. Peter har dagen forinden været i byen sammen med vennerne og kommer derfor for sent på arbejde. Morgen Peter, hvad er det for en tid? Ja. Peter, Grønlandsvej nummer 9. De skal have skiftet en maskine. Den står på lager, og du skulle have været derude for 10 minutter siden. Så jeg kommer afsted. Ja, det skønner. Ja. Peter har tydeligvis ikke forstået opgaven, men for at tilfredsstille mester og råde bod på, at han kommer for sent, skynder han sig afsted. Hvad er det, Michael? Hvad er det, vi skal lave her? Vi skal lige op og måle, om der er spænding på heroppe. Nå, min telefon den ringer nu. Ja? Ja? Jeg bliver lige nødt til at smutte. Jeg har lige fået en ekstra opgave. Det her, det kan du vel klare selv? Ja. Det, der sker nu, er i direkte strid med de gældende regler. Reglerne bliver tilsidesat på grund af tidspres. Nå, jeg må hellere prøve i gang. Vi er samlet her i dag for at mindes Peter. Han ville så meget, men nåede så lidt. Et negativt arbejdsmiljø kan være med til at gøre en dårlig dag til en forfærdelig dag. Skal vi ikke prøve at se på, hvordan dagen kunne være gået, hvis arbejdsmiljøet er positivt? Morgen Peter. Du har god tid i dag, hva'? Peter har fået en god nat søvn, så han møder tidligt ind på arbejde. Frisk og veludhvilet. Ja. Morgen, chef. Morgen Peter. Dejligt at se dig. God tid. Ja. Nå, jamen det er jo fint, du har god tid, fordi at, du skal ud på Grønlandsvej og skifte den motor derude. Du tager den bare ud fra lager derude, og så får den skiftet. Ikke? Jo. Det er jeg sgu ikke helt med på. Jeg ved ikke lige, hvad for en motor. Nej. Her er det godt, Peter får sagt fra. Han skal forstå opgaven, så han ikke laver fejl. Min fejl, Peter. Undskyld. Selvfølgelig skal ikke ud over dig. Det har været en lorte morgen. Preben han har meldt sig syg, så... Du ved, motoren ude fra det blå lager, den som kom hjem her i morges. Ja. Michael han tager med dig derud. Han ved, hvordan den skal sættes op. Hvis du er i tvivl, spørg ham. Okay. Er det i orden? Yes, det gør jeg. God tur. Godt, tak. Peter og Michael har god tid, så de husker at gå over og slå strømmen fra. Den klarer jeg lige, Michael. Så, nu har jeg taget sikringen ud, Michael. Så husker vi lige hængelåsen op på hovedafrøderen. Yep. Så går vi lige over til maskinen. Michael, hvad er det, vi skal lave her? Så skal lige op og måle, om der er noget strøm på heroppe. Nå, ja, okay. Ja, det er lige en opgave for dig, Peter. Ja, det skal jeg nok. Du måler herovre mellem de to her. Det er fint, Peter. Ja. Ja. Ja, jamen, det skal vi nok. Okay, hej. Jeg har lige en opgave mere, Peter, i dag, om. Vi har god tid. Ja, okay. Godt arbejdsmiljø er vigtigt, for at vi har det godt på arbejdspladsen, både socialt og så vi får lavet vores arbejde korrekt. What's going on?